sammen. Ja, det er en lille video til, jeg har fået en nyt kanalnavn, en nyt billede. Jeg har slettet mine videoer, fordi jeg tænkte, jeg skulle simpelthen starte forfra. Altså, det gik simpelthen så dårligt, og jeg har ikke fået optaget nogle videoer. Så ja, det er jo bare en lille info herfra. Til dem, der er ikke nogen, der er abonneret endnu. Men fuck, jeg vil blive glad, hvis der er nogen, der er abonneret. Jeg kan godt forstå, hvis I ikke gider abonnere lige nu. Men jeg skal nok love, at der kommer nogle videoer. Jeg har slet lidt dårlige alle videoer, faktisk. Så det kan godt være, at der er mange, der tænker, at min stemme lyder meget lys. Men det er altså også meget med et headset. Jeg er ikke den største. Men jeg har altså ikke så lys stemme, som den nu lyder herinde på programmet. Så ja, det er egentlig bare, hvad jeg vil sige til jer YouTube. Så må I kraftedeme have det godt. Forever. Forever in your life. Peace.